Det hele begyndte med mig siddende på en trappesten med en smøg hende nat et sted i byen. Alt det, der skete, alt det, jeg så og hørte, det blev for meget. Der er nok nogen, der tror, man sådan uden videre kan flytte ind i andre folks huse, hva'? Mit største ønske, det er at kunne flyve. Som en fugl. Pip, pip. Ja, pip, pip.